Hvad for noget? Den der lille fugl. Er der en lille pip? Og prøv, den har helt hvid ryg. Eller prøv at se. Hvor er den henne? Der. Og så se, den har sådan en helt stribe ned. Nej, hvor er den fin. Hvad var det for en lille en? En pipfugl, tror jeg. Jeg synes, det er smukt. Ja. Ja, i dag er vi taget ud til Furesøen og går en tur. Og det er helt stille og gråt og egentlig ganske lun, 10 grader. Og det er en af... Nu skal vi lige have et billede af Jette, inden hun tager turen bagover ned ad stranden. These boots are made for walking. No, for you! Ja, se nu der, nu lige ved at miste balancen. Og væk var hun. Væk! Jette hende! Det er Jette, dags du. Wait for me! Vi har jo helt glemt, hvad årsagen er til denne gåtur i dag. Og hvad er det? At jeg har fået nye støvler. Har vi set dem? Ja! Nej, vi har dig! Lad os lige se dem. Vi bevæger os herned. Nej, hvor er de fine! Og de er gode at gå i. Det... Det tæller jo alt sammen. Og så har jeg strømper. Ej! Bubbelebub. Hvor er det fint. Ej. Kein mus. Ja, det er fugtigt herude. Ja. Det er det, man kalder bladdød. Og så kommer vi måske en lidt anden vej. Nej, prøv lige at se. Det er simpelthen så åndssvagt, ikke? Så hænger der sådan en skinhandske. Den har hængt her i 2 år. Ej, altså. Skal du prøve at gå den der vej? Frederiksdalsgåb. Det må være sådan noget forsøg på noget mountainbike-rute. Hvad vej, siger du? Den der vej. Nej, der kommer mennesker. Ja, ja, pas på. Nu kommer cykler, de drejer op ad der. Vi kan lige få dem væk først, Jette. Ja, pas på. Se, så er det en helt anden bevoksning nu. Nå, det er juletræsproduktion. Skal vi ikke stjæle lidt? Se her, prøv at stille op. Så skal du bare se ud som en julenisse. Så godt. Tak, det var den jul. Fik du mange gaver? Ja, they have all been tagged. Ej, hvad? Der var den formastelige sten, ja. Som Jette hun faldt over. Hvad er den? 3 centimeter i højden, cirka. Der er ikke noget at sige til det. Vest eller nord eller sådan noget, så er der sol.
Hov. Nej, det er lærketræ, er det ikke? Nej, det er det. Nej, det tror jeg. Nej, det er lige se den der. Nej. Se lige her. Ja. Se her, hvor snavset det blev. Puha. Puha på mine fine Hitlerbukser. Hvad sagde du? På dine fine Hitlerbukser? Ja. Ej, hvor kalder du dem det? Det hedder Hilsel.